Der har aldrig været en overraskelse i, at vi var kronisk syge og en arvelig sygdom. Vores far døde af den. Det var ikke en pludselig krise, vi kom ind i, men det var en det var mere sådan et faktum, at vi var født med det her vilkår på en måde. Så kunne kriserne komme senere i livet. Som barn og ung, der mærkede jeg Fabrice med voldsomme smerter i fødder. Det var noget, der fyldte rigtig meget. Det var ikke sjovt at være åben omkring det, fordi så blev jeg pludselig en, der stak lidt ud. Det er svært at forestille sig, hvad en smerte er, når den er usynlig, og når jeg ser ud som mine klassekammerater. Når jeg endelig sagde, at jeg havde smerter, så var det, som om der var en mistro omkring det. Som om jeg ikke helt var ærlig. Det tror jeg har sat sig i mig. At jeg så kan nogle gange være bange for at dele om mine smerter. Man havde ikke lyst til at stikke sig ud, og særligt ikke med, at man havde en kronisk sygdom. Klip til, at man jo netop bliver ramt af den der mur med, at jamen, jeg er bare ikke som alle andre, og jeg er begrænset. Når de der smerter så alligevel dukker op, og man har flere sygedage end andre, og det er sådan en kold klud at få i hovedet. Jeg blev mødt af misforståelser i de sene folkeskoleklasser, hvor den sygdommen blev måske et mobbeoffer på en måde. Og der er man bare sådan sårbar alder i forvejen, ikke den her teenagealder her, og usikker på sig selv. Det gjorde mig enormt ked af det, kan jeg huske. Det gjorde mig enormt såret. Det gjorde mig enormt vred. Jeg ville endnu mere kaste Fabrice væk fra min krop. Det er svært, når man er 10 på en måde. Det er svært, når man er 15 på en anden måde, og så sådan fortsætter det bare, alt efter hvor man er. Det har taget mange år at bygge en identitet omkring det at have en sygdom, fordi man gider jo ikke at være Emma med Fabrice. Altså sådan, jeg er jo bare Emma, og så har jeg en sygdom. Fabrice er en tung taske at bære med, fordi den smerter på mange måder. Men jeg har det ret okay med, at jeg ikke er ligesom alle andre. De er jo heller ikke ligesom mig.